Velkommen til Cold Juice. Mit navn er Remsbrød Badbrille. Yeah. Nu kommer der en gæst. I dag handler det nemlig om overnaturlige ting. Og her kommer han. Så godt imod en anden mand. Ja, hej. Jeg er altså kommet her i dag for at fortælle noget om ånder, for det er ikke jeg ved noget om overhovedet. Det er, at ånder, det er noget, man kan blive meget skræmt af. Det er noget, der faktisk godt kan gøre, at man bliver bange, man ikke kan sove. Den måde, det ånder, de er lavet på, det er, at mennesker de dør, og så får de et lag over sig. Det er den måde, så får de så selvfølgelig klippet øjne og mund, så der er det blevet lydet meget, meget irriterende, når de siger, ligesom når man stønner, ligesom når man har sådan noget sex. Og det kan godt være, sådan meget besværligt at beskrive. Jeg har selv set en et par gange, og det er så grunden til, at jeg ikke kan finde ud af at tage tøj på ordentligt. Fordi at den sad i mit klædeskab, så jeg tager nogensinde noget tøj på i mit klædeskab, fordi det tør jeg bare ikke. Jeg er skidehamrende bange, og det kan godt gøre, at... Tak. Her kommer så et indslag, fordi jeg synes, det er irriterende at høre på ham der, som bare bliver med at sige alt muligt pis. Fordi så kommer jeg altid til at købe meget, meget for småt tøj. Hold nu kæft. Skrid! Det kan godt hænge med. Ud! Tak for ham. Nu kommer der et indslag. Så. Om noget et eller andet sted. Jeg ved ikke lige, hvor det var. Det er stadig hemmeligt. Men et indslag, der ikke er for sarte sjæle. Vi er så hjemme hos en eller anden, som har haft nogle meget, meget ubehagelige og uhyggelige oplevelser med overnaturlige væsener eller ting. Og vi er så hjemme ved en, der hedder Biver Henriksen. Meget mærkeligt efternavn. Og ja. Biver. Ja. Hvad har du oplevet? Det er sket med min dose har altid blevet drukket. Og nogle gange så kan jeg mærke med mærkeligt vind om fra nakken af. Og så med min due, den bliver revet af om natten, og det er kraftedeme ikke sove. Så nogle gange så kan det også godt være, at radioen den lige pludselig tænder i godt, for det er kraftedeme ikke sove. Og så sker det kraftedeme igen, mand! Det er jo simpelthen den ting, der kan ske. Og alt på grund af den lorte julemus! Hvad fanden har du stadig en julemus? Ja. Og hvad smager det nu? Det er en julemus nu. Fordi at det er en mærkelig tidspunkt ligesom at have julemus. Altså, det giver ikke rigtig nogen mening, synes jeg ikke. Ja, det kan godt være et problem. Så jeg vågnede op i dag, så graf det med drukket alle sammen. Så det sidste 3 igen. Jeg fødselsdag i dag, nemlig. Ser hvad? Lidt af tilbage. Det er ikke god mere. Hva? Kan I skride? Hva? Kan I skride? Det var da fint, men jeg vil sige, også meget, meget uhyggeligt. Det skal gå. Det skal gå. Ja, det var så
en hel masse temmelig uhyggelige ting, og ja, jeg tror nok, det er en eller anden mand, som lige har været på charterrejse, har oplevet et eller andet uhyggeligt. Og han kommer her. Ja, kom du lige der på charterrejse, du. Hold kæft, det var fri, mand. Så kom man det med der og køber det der, hvad den der, ikke op? Og så gennemsigtigt vand, ikke op? Så kom den bare der, jeg bare lige knæpper jeg kraften bare halvt i kælden, jeg bare knæpper kraften, og kæft hvor det fæk, og kæft hvor det fæk, og prøv ikke op. Så kommer der, hvad hedder det, ikke, og så kommer der på fæk, så kommer sådan en viking gående, ikke, og sådan en viking dame, ikke, så knæpper jeg kraften, jeg bare helt, og sådan lige, ej, fuck, det var fæk, og. Men jeg har haft lige noget et nyt fly, ikke, på charterrejse. Det er Dan Andersen. Det man kan sige, det er at vi skal ud og interviewe nogen nu her med hvad her det. Jeg har prøvet noget meget usædvanligt. Og det er lidt mærkeligt, for jeg har stået her usædvanligt i et stykke tid nu her med den hæk her. Og det er bare, det er sgu ikke så sjovt egentlig. Så kommer der en gående der, så jeg spørger ham lige. Hej. Hej. Hvad hedder du? Gustav. Gustav hvad? Kloven. Stum. Ja, okay. Ja, det kan jeg høre. Hvad er det? Hvad fanden gør du rundt i klovnekostyme for? Jamen, jeg er næsten indspillet en film. Okay. Hvad er den? Gustav og Kloven. Okay. Så det er jo så vanligt, sådan noget. Vi står på i dag. Jeg giver kraften ikke, når jeg ikke får lov til at indspille en film. Ja, det var så det mest uhyggelige afsnit i Call of Duty nogensinde. Jeg synes, det var meget uhyggeligt. Og ja, og jeg har så ligesom gjort min værnepligt i dag, og skal til at slutte af. Men ikke med juice. Det går mig fredag den 13. I dag er lørdag. Vi ses næste gang. Så ud på kanalen. Call of Duty.